med banerekorden her i Ballerup Super Arena. Manden, der har vundet omgang på tid i 5 aftener i træk. Marcel Kalz. Lamparter, der hører, ligger i gang med jobbet. Det er vigtigt job med at køre Kalz op i optimal fart. Vi præsenterer sig fandt, og det er med udrykning og hård. Parter 6. Jeg skal jo med i timen på den omgang.